Hej, mit navn er Mathias, og jeg er bilrådgiver her hos Sand Jensen Automobiler i Silkeborg. I dag har vi fået noget på lager, der vil jeg fortælle jer lidt ekstra om. Bilen, jeg gerne vil præsentere, det er en Mercedes S400 Diesel, lang model med firehjulstræk. Bilen har 340 hestekræfter, så kan den accelerere fra 0 til 100 på blot 5,2 sekunder. Det er den kraftigste dieselmotor, Mercedes-Benz nogensinde har produceret, og så står den lige her i Silkeborg. Og bilen er jo spækket med udstyr fra ende til anden. Det forreste og det vigtigste på bilen, det er jo de store multibeam LED-forlygter, der gør, at bilen den kan lave op- og nedblænding både horisontalt og vertikalt. Der gør, at du altid er sikker på, at du har det absolut bedste lys. Og inde i kabinen finder vi også alverdens udstyr. Sæderne, der er fuldt elektriske, de kan give dig massage, samtidig med at de enten varmer dig eller køler dig. Endvidere har de en funktion, der giver dig støtte aktivt ude i siderne, sådan så du bliver flyttet ind til midten af sædet, der giver dig maksimale kørekomfort. Bilen er fuldt selvkørende, det vil sige, at den har adaptiv farpilot, vognmandsassistent, og så har den en styreassistent, der aktivt sætter dig i midten af vejbanen imellem vejstriberne. Det fungerer sindssygt godt sammen med den adaptive luftundervogn, der giver dig fuld komfort, så det føles som om du kører simpelthen på en sky hen over motorvejen. Oppe i forruden foran mig, der har jeg et head-up display, der gør, at alle informationer, jeg har brug for under min kørsel, de kommer herop. Navigation, fart osv. Og på bagsædet er der bestemt heller ikke sparet på luksuriteten. Vi har de fuldt elektriske sæder, der ligesom foran både kan varme og de kan køle, og så er der hukommelse i. Heromme, der har vi jo soltaget, vi har solgardiner i bagruden, vi har solgardiner i sideruderne. Det vil sige, at når du sidder på bagsædet, så kan du dæmpe lyset fuldstændig, så du rigtig kan få lov til at arbejde på enten i computer, eller du kan få lov til at slappe af. Skal du slappe af, så har vi jo her bagerst i kabinen vinkøleren, som i dagligdagen kan holde din vand kold, og i weekenderne, der klarer den også champagnen. Synes du bilen lyder interessant, så er du velkommen til at komme og se den og opleve den her i vores showroom i Silkeborg. Jeg vil være her til at tage rigtig godt imod dig. Håber vi ses.